Nu? Okay, godt. Vi har den her blomst, og som vi kan se, så har vi takkede blade. Vi har nogle takker ude på bladene. Vi har nogle ret lange blade, og de er også lidt over for hinanden. Det kan vi fx se her, når de er over for hinanden, bladene. Og vores blomst, den har cirka 4 kronblade. Ja, ikke så meget støv, et eller andet, som han nu sagde. Så har den sådan nogle, ja, støvfang, okay. Så har den sådan nogle lidt sjove pediauter her, som vi kan se meget tydeligt heroppe. Og det er egentlig det, vi kigger på. Så hvis vi lige kigger ned i bogen, hold op, den er tydelig. Så kan vi se, at vi har nogle forskellige dueord her. Herover har vi en, der er meget præcis med bladene ud over eller mellem hinanden. Vi har ikke så mange af de der pediauter. Hvis vi kigger herover, ja, så har vi nogle meget små blade, og ikke så mange blade i det hele taget. Hvis vi kigger lidt opad, så ligner det ret meget vores blomst, fordi at, hvis man kan se, hvis du lige prøver at komme lidt tættere på. Men der er bladene jo faktisk ikke over for hinanden. Nej, det er det ikke, men de er takket, og de er meget større og sådan noget. Dem her, prøv at komme herover til venstre. Prøv at se, de er meget brede, og sådan, det er dem. Ja, det er rigtigt. Og de har sådan nogle bølger ud, hvor at vores blomst, den ret meget har streger ud af. Det har du ret i. Og den har en midterkreds. Ja. Så vi er nok enige om, ja, at det er en lodden dueurt. Super godt.